hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Skadeteknik, fodrul og ting, man ikke lærer på fodboldbanen af sin masterclass-træner, det lærer jeg så fra mine venner. Kian Tran, 16 år, bak, Brøndby 17. Kian, velkommen i klubhuset. Tak. Du sidder her midt i et mellemmodul. Du har lige fået tid her, så vi håber, at Pia Sadolin, hun ser med, og ved, at du er rigtig glad for at gå på Brøndby Gymnasium, ikke? Jo, det er Brøndby Gymnasium er mega fedt. Altså, det ligger lige op af min klub, og så gør ligesom, jeg går på skole med alle mine bedste venner, så det er sjovt ballade hver dag. Vi skal lære dig bedre at kende i dag, Kian, og som vi altid gør i de her interviews, så tager vi det sådan kronologisk. Så lad os starte med dig som barn. Hvor du voksede op henne, og hvor startede du med fodbold? Ja, jeg startede med at spille fodbold i BK Vest Rødovre, og jeg er også opvokset ved Brøndby Øster i det område. Det startede med at spille fodbold sådan, ja, lige sådan jeg kan gå, tror jeg. Og så i slutningen af U8, starten af U9, der er der så en fra mit holds far. Han er gammel træner i Brøndby. Han ringer så til Brøndby og siger, at han synes, jeg skulle tage fodbold lidt mere seriøst, fordi han synes, jeg var for god til at spille i BK Vest. Så ringer han så ind til Brøndby her og skaffer mig en andenholdstræning. Så tager mig og min far ud den dag, hvor vi skal træne. Og så ligesom, jeg gør mig klar til træning. Jeg tænker, okay, nu skal jeg vise mit talent. Men jeg kan ikke finde andenholdet. Altså, jeg ved ikke, hvor de træner henne, så vi støder heldigvis ind på førsteholdet, som jeg ikke vidste var førsteholdet dengang. Men jeg kendte nogen, jeg kendte Mathias Jensen og så Michael, da han spillede der, ikke. De to, de hilser på mig, og så stod vi og snakkede lidt. Og så spurgte min far, ligesom, hvor er andenholdet. Så sagde træneren, han vidste ikke, hvor andenholdet var, men han kunne se, at jeg kendte nogen fra førsteholdet, så han synes bare, at jeg skulle træne med dem. Så er jeg så et 3-års forløb med førsteholdet, og så spiller jeg, så skal jeg så til debut mod BSV. Og så laver jeg også en frisparkskasse, og så jeg bliver så bedømt til at være god nok på holdet, og så har jeg så bare spillet på på første holdet siden. Det er jo stærkt nok at altså få en andenholdstræning og så bare med sig på første holdet i stedet for. Ja, det var, jeg ramte lige godt, da jeg spurgte dem, hvor andenholdet var, men og så var jeg også bare heldig, at jeg kendte dem fra folkeskolen. Hvad var det så for en klub, og hvad for et niveau var det, du kom ind på i Brøndby? Jeg kom ind på et mega dygtigt hold. Altså i BK Vest, der tænkte jeg, okay, altså ja, jeg vidste godt, hvor jeg var i truppen. Altså, jeg var den bedste, og det var meget nemt for mig hver kamp. Men så da jeg kommer til Brøndby, jeg tænker, hvor gode kan de være, men de er helt andet niveau, end BK Vest var. Altså, miljøet og træningsmentaliteten var helt anderledes. Vi havde sindssyge spillere, som teknik, jeg aldrig har set før, og tempoet var så hurtigt. Men jeg synes, jeg fandt ret hurtigt min plads inde på truppen. Altså, jeg vidste godt, hvem der var de gode, og hvor andre spillere i truppen lå hen, men det var et helt andet niveau, end BK Vest var. Men det passede da godt at komme ind og blive udfordret lidt mere? Ja, altså, jeg følte ligesom, jeg blev presset. Jeg følte, jeg var nervøs for kampene. Altså, jeg vidste ikke, at okay, jeg går bare lige ud og laver et par kasser. Jeg vidste ikke, om jeg startede inden. Jeg vidste ikke, om jeg spillede. Så altså, det var et helt andet niveau, og jeg synes også, det var godt for mig ligesom blive udfordret meget mere. Og det var vist meget godt, du ikke havnet på indholdet. Ja, det tror jeg var ret godt, fordi jeg tror, jeg har haft det lidt for nemt, men den tid, der var måske, det skal jeg ikke skulle sige, men indholdet kunne måske være godt for mig, men jeg føler, at jeg kommer først med det samme, det føler jeg var godt for mig.
Det er i hvert fald det sjove, hvis nogle tilfældigheder, der nogle gange kommer til at afgøre, hvad der kommer til at ske. Hvordan oplever du så de kommende år der i Brøndby, fra du skifter fra BK Vest? Ja, så kommer jeg så ind i det her elitemiljø, og træningsmentaliteten og miljøet, altså det er jo noget helt anderledes. Du skal sætte din krop op, og din mental, altså stabilitet, den skal du sætte op til at være klar til at træne og vise dit talent, hver gang du går på banen. Så altså de næste år, jeg spiller i klubben, der har det altid været meget seriøst fodbold for mig. Altså det har været, jeg skulle tage fodbold meget mere seriøst, jeg skulle passe på min krop, jeg skulle ligesom restituere, når jeg skulle restituere, og ikke gå ud og lave sjov ballade. Så at bare komme ind i det der miljø, elitemiljø, det har været godt for mig. Jeg føler også, at som det passer min livsstil, at jeg er i det her hårde miljø, fordi ja, jeg elsker at spille fodbold. Så. Og nu er du jo opvokset i Brøndby. Mm. Har du så også fået ind sådan fra barnsben af, at så holder man med Brøndby, eller hvordan det? Ja, altså i BK Vest, der spillede vi jo i gult og blåt, og så da jeg kom til Brøndby, der var det samme nuancer, altså blå og gul, så ja, det har været det samme, og så især da jeg voksede op i Brøndby, der er masser af folk fra Brøndby, der spiller fodbold, og så har vi faktisk en bane i Brøndby Nord, det er sådan 2 minutters gågang fra hvor jeg bor, der er alle mine venner, vi mødes og spiller fodbold, der også lærer meget, hvad kan man sige, hvordan man spiller på gaden, altså sådan gadeteknik og fodrul, og for eksempel måske ting, man ikke lærer på fodboldbanen af sine masterclass-træner, det lærer jeg så fra mine venner, og tager inspiration fra deres spillestil på banen. Så du har ligesom begge dele, det der med, altså nu er det ikke for at lave en sammenligning med Anis Slimane, men han kan jo også det der, han kan også lidt Nørrebro Hall, ikke? Ja, det. Altså han kan lidt gadespil, det føler jeg også godt, jeg kan, sådan fodrul og sådan små flicks og ydersydpasninger, så jeg føler godt, at det kan jeg, fordi jeg ligesom har vokset op i det miljø, jeg har, og spillet med de folk, jeg har. Altså, de folk, jeg spiller med på den Brøndby Nord-bane, de laver skeder, jeg aldrig har set før. Og så prøver jeg ligesom at tage nogle af skeder fra den bane og bruge i kampe, fordi det er sjældent, at ligespillere ser spillere, der bruger så svære tricks. Og især Jacques Vier fra Superligaen, han har også spillet også sådan, altså, masser af finter og tricks og crossfinter. Er det der med også stadigvæk at huske, hvor man kommer fra, og hvad det er, der gør fodbold sjovt? Altså, jeg føler, at min spillestil ligesom er med til at bevise og vise andre folk, hvilken spiller jeg er, hvilken person jeg er. Fordi jeg føler, at det er en måde for mig at vise, okay, at hvis han laver det her trick og laver det her trick, så er det dem, han spiller, han er. Og det er det, han synes, der er sjovt ved fodbold. Og det, jeg synes, er sjovt ved fodbold, det er selvfølgelig at have bolden og drible. Og du spiller bak, men i begge sider. Mm-hmm. Kan du gøre os lidt klogere på, hvad er du for en type spiller? Ja, så altså, jeg vil selv sige, at jeg er en meget offensiv bak. Altså, jeg løber meget frem og elsker at have bolden og elsker angreb. Jeg vil selv sige, at jeg er en meget hurtig spiller, driblestærk og duelstærk. Og så synes jeg også, at jeg er god til at læse spillet. Hvad arbejder du på? Bare lige for at bakke det op, vi lavede 3 assist i jeres seneste kamp, ikke? Ja. I én kamp. Det er, det er meget godt gået. Hvad arbejder du på at blive bedre til? Jeg har meget fokus på mit venstre ben, især når jeg spiller i venstre side. Så at kunne bruge mit venstre ben effektivt, og jeg ikke skulle bruge højre inderside eller højre yderside hele tiden. Så prøve at ligesom inkorporere mit venstre ben i mit spil, så ligesom jeg kan åbne op i begge sider, så det ikke bliver for ensartet mit spil. Ja. Du er blevet 2 år 17 i den her sæson, men på trods af at være første år i sidste sæson, så spillede du faktisk relativt meget i sidste sæson. Kan du prøve at sætte lidt ord på sådan, den sæson, du havde sidste sæson, og så også de forventninger, du har til dig selv i den her sæson? Ja, altså sidste sæson, der havde jeg jo ikke de største forventninger til mig selv, for jeg vidste godt, hvor jeg lå i truppen, og det var ikke øverst i hierarkiet. Men målet for mig sidste år var bare få så meget spilletid som muligt, og indblande mig i spillet, og komme så højt op i truppen som muligt. Og som du selv siger, jeg spillede relativt meget, men det var ikke, fordi jeg var fast mand hver kamp. Men for til det her år, der føler jeg, at jeg skal tage mere ansvar, fordi jeg er 2 år nu, og ligesom skal vise vejen for de andre. Fordi jeg har været en del af sæsonen sidste år med 04'erne. Så jeg føler, at det år skal jeg tage mere ansvar og være en karakter for især 06'erne. Ja, og du er jo så 05'er og en del af den her 05'er-årgang, som er allerede ved at blive ret sådan berømmet i blandt Brøndby-fans som den næste store årgang. Hvordan ser I egentlig på det selv, det her med at være en del af den årgang, hvor I er så mange gode spillere? Ja, altså jeg tror, at altså alle 05'er-spillere på vores hold, de ved godt, altså, hvor gode en årgang vi er. Fordi lige siden, at for eksempel, vi fik Bertram Kvist, og vi har lige fået Noah Narti,
og Mads Beyer. Altså 05-spillere, som er landsholdskeeperspillere alle sammen. Altså, vi ved godt, hvor god en trup vi har, og hvor god en overgang vi har på det hold. Og vi har også sat forventningerne skyhøjt, fordi at vi ved, hvor gode vi kan være. Så vi har også sagt til os selv, at vi skal ramme guld derovre. Ja, ja, fordi det er jo det, I siger alle sammen. Er det lige for, at du bliver skuffet, hvis I ikke rammer guld? Ja, det vil jeg selv sige, vi har. Altså, jeg vil blive skuffet, hvis vi ikke rammer guld, fordi altså, vi sender spiller op med U19 hver gang. Altså næsten hver weekend, der er en U17 spiller op med U19, fordi vi er så mange gode spillere. Og bare, at vi kan sende så mange op med U19, det viser også bare, hvor en talentfuld årgang vi er. Ja. Hvad er det, der gør jer altså, så gode om søndagen? Altså, jeg ved ikke. Altså, fordi I er jo gode individualister, men I fungerer også som hold. Ja, jeg vil sige, at mange af de 05-spillere, der er så gode, de er også sindssygt gode venner ude for banen. Jeg kan selv tage mig for eksempel. Altså, jeg er bedste venner med Nati, Kvist, Mutti og Malik. Altså, og bare det, at du er så gode venner, og du har den relation med dine venner ude for banen, det giver også bare, at du lige vil tage løbende fra dine venner, og det ikke kun bliver fodbold, men det også bliver ligesom dit venskab. Det er ligesom, du løber for andre, og du løber for dine venner, og du gør det for dine venner, og så tror jeg bare, at ligesom, du relationen, og ja, det bliver bare kongen at se på, fordi at vi alle ved, hvor vi løber hen, og vi alle kender hinandens styrker og svagheder. Det gør jo også, at du føler, at du lever lidt i en perfekte lille blå-gule boble her, ikke? Yeah. Hvor I går i skole sammen lige herovre, og I spiller fodbold sammen her, og kan mødes på banen i Brøndby Nord om aftenen, hvis det er det, ikke? Mm. Det kunne da ikke være meget bedre. Nej, det er perfekt, at jeg går i skole med alle mine bedste venner, jeg spiller på hold med alle mine bedste venner, og så har jeg også mine bedste venner ude for banen, som også er der, og vi bruger også masser af tid sammen ude for banen. Nu har du jo spillet herude i mange år, Kian. Har du kunne mærke det der skifte, som jeg ved, mange af dine holdkammerater også U19-spillere har talt om, da Niels Frederiksen kommer ind, og I ligesom begynder at se flere og flere fra Masterclass komme op på førsteholdet? Ja, altså især når Niels Frederiksen kom til her, så var der mange U19-spillere og U17-spillere, der spillede reserveliga. Og det er et tegn for ligesom, det er et tegn til spillerne, okay, du kan godt slå igennem her. Og så er der også allerede, der er to fra Sjek Virpøn, de lige kommer op i Superligaen, de gør det også godt. Så bare det, at ligesom, vi ser, der er andre foran os, der kommer op på Superligaen, det giver ligesom måske mere gejst og mere vilje til, at ungdomsspillerne i Brøndby Masterclass, de tænker, okay, jeg kan godt stå igennem her i Superligaen, og jeg kan godt komme ind på stadion, og det er ikke umuligt, så driver det ligesom vores vilje og vores gejst til at kunne blive professionel fodboldspiller i Brøndby. Ja. Er der nogen sådan, hvis du skal se på Brøndby-spillere, som du kan lade dig inspirere af, som du ser op til? Altså, jeg synes Brøndby har mange gode spillere, men jeg synes, Mensa er en god spiller. Hans vilje og hans løb, og på den måde, han spiller på, og han spiller med. Jeg kan se, at han spiller, det er som om, det betyder meget for ham. På den måde, han løber, og at den måde, han går ind i taklingerne. Ja, jeg synes Mensa er en god spiller. Og hvad med så, hvis du skal kigge ud over Brøndbys kommunegrænse her? Hvem kan du så kigge på og altså, lade dig inspirere? Ja, jeg vil sige, at min yndlingsspiller er nok Eden Hazard. Men det var mest især, da han spillede i Chelsea, for nu i Real Madrid, det går ikke så godt for ham, men især Chelsea, for jeg også er stor Chelsea-fan, der vil jeg sige, at Eden Hazard, han var en spiller, jeg så meget op til en gang, og på den måde, han spiller og dribler og sætter sin mand, det synes jeg, det var fantastisk for mig at se på. Så jeg prøver at tage nogle ting fra hans spil, og så bruge det i mit eget spil. Nu ved jeg, at ligesom man kan høre, men de er jo ved at bygge stadion færdig her. Ja. Det bliver også meget fedt for jer at spille herude, når det bliver sådan lidt mere stadionagtigt på bane 2, kan det ikke det? Jo, især for, så er der også mulighed for alle mine venner, der kan komme og se. Der er også mange af mine venner, der allerede kommer og ser. Min bror kommer altid og støtter mig. Han har også været en person for mig, der er mega vigtig i mit liv, for jeg ser altid op til ham, og de valg, han træffer, det prøver jeg selv at kopiere, fordi jeg føler, at han er sådan en god person. Og så også mine bedste venner og ja, nogle, der ikke spiller på holdet, de kommer også altid ud og ser vores kampe. Især en, der hedder Oliver. Han kommer altid ud og ser mit kampe, om det blæst og slud i Lyngby, eller om jeg spiller 5 minutter i Nordsjælland, så står han på sidelinjen og hæpper på mig. Så jeg tror, det bliver godt, at der kommer tag over, så man også kan se i regnvejr. Ja, tak. Det synes vi også, ikke også, Thijs? Hvad drømmer du om, Kian, hvis du skal have lov at drømme så stort som overhovedet muligt? Jeg vil nok sige, at vinde Champions League på Stamford Bridge. Du er Chelsea-mand. Ja, det tror jeg vil være, være kongen. At kunne spille med verdens bedste spillere i England og i Premier League, og så også vinde
ja, verdens største klubtrofæ. Og så vil jeg også sige selvfølgelig VM med for landsholdet, det vil være, ja, det vil være noget jeg kun kunne drømme om. Og i første omgang så handler det om bane 2 og så Brøndby Stadion. Ja, det vil jeg sige. Altså det handler først om at kunne spille godt i ungdomsalderne, og så vil jeg så tage det, hvis jeg har talentet nok til at komme op i Superligaen. Hvad vil det betyde for dig og for din familie og dine venner, som du også nævner? Det er rigtig vigtigt for det her med at kunne gå hele vejen i Brøndby. Altså, jeg føler, at det er noget, jeg altid har viljen til. Altså, jeg føler, lige siden jeg startede i Brøndby, der har jeg vel kommet op på stadion og spille foran sydsiden. Jeg har også været et par gange inde på sydsiden med f.eks. Bertram Kvist, sæsonkortholder. Ja, ham har jeg været inde og se kampe med. Og så altså bare stemning derinde, og så bare forestille dig at være på banen. Jeg synes, det er fedt på tribunen, så forestille dig, at sydsiden synger sang for dig på banen. Det, ja, det vil være mega fedt. Kian, jeg håber, at du når i mål med alle dine drømme. Og du skal have tusind tak, fordi du vil tale med os her i dag. Ja, tak.